Man skulle ikke tro, at en lille spinkel kvinde kunne få idéer til noget så råt og kompakt som et brændeovn i jern. Men det kan lade sig gøre. Kunstneren Ritterband på Morso med et helt nyt design. Jeg har altid været fascineret af, at brændeovne kunne indfange ilden. At man havde et møbel, som kunne rumme ilden og få det bedste ud af ilden. Monika Ritterband er kendt for at lave kunst og design i mange forskellige materialer. Det vil altså billedmosaik, damaskdue, tekstil, ler og nu også det hårde jern. Men støberiet Morsø blev nu ikke overbevist lige med det samme. Faktisk har Monika tidligere henvendt sig med et bud på en brændeovn. Jeg har altid gerne ville designe en brændeovn, og rent faktisk så designede jeg min første brændeovn for 4 år siden, hvor jeg henvendte mig til Morsø, og de sagde, at de syntes, den var smuk, men den kunne teknisk ikke lade sig gøre. Så der fik jeg jo fingrene ned, og jeg var rigtig, rigtig ærgerlig. Men efter et års tid, så klødte jeg simpelthen på igen, og havde lavet en ny tegning, og der fik jeg at vide, at det var lige den, de gerne ville have. Og nu står den her. Morsø har gennem tiderne eksperimenteret med mange former og brugt mange forskellige kunstnere, som på en eller anden måde kunne være med til at forny det klassiske brændeovn. Nu er det ikke ukendt for os at bruge anerkendte designere. Vi har haft Kåre Klint, vi har haft Knud Holscher, Bernadotte, og så har vi så Monika Ritterband nu. Det, der er nyt for os, det er, at vi har kunne kombinere en kunstner og en designer. Kunstner har vi også haft her på stedet. Vi har haft Johan Svig Jensen og Jens Mab Sørensen. Men det er første gang, hvor vi møder en designer, som har sit eget univers. Min oprindelige tanke var, at jeg gerne ville have så stort et indblik til ilden som overhovedet muligt. Hvilket vil sige, at ruden skulle være kæmpe, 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 kæmpe stor. Og da brændeovnen jo er en cirkel, så skulle det så være en rude, der fulgte cirklens form. Og det er ikke bare lige sådan. Og jeg har jo afgrebet og drevet, tror jeg, i Morsø jernsøberi næsten til vanvid over, at jeg ville have så stor en rude og indblik til ild, fordi jeg gerne ville have, at man skulle se ilden også fra siden af. Monika Ritterband har ikke blot designet selve brændeovnen, men også hele kollektionen af tilbehør. Alle delene er udformet, så de, groft sagt, kan stå på egne fødder. Fødder er jo faktisk et rigtig tungt begreb, kan man sige. Tænk, at sådan en lille flade, en relativt lille flade i forhold til vores korpus, at den bærer det hele og igennem et helt liv. Og dertil så er der også rigtig mange positive tanker omkring fødder. Altså for eksempel, når vi siger, at vi har fod på, eller vi finder fodslag, eller fod i hose, eller varme fødder. Altså det er klart, at Monika Ritterband er mest kendt i Danmark, men vi har præsenteret ovnen i Tyskland, og netop det, at vi her kommer med noget anderledes, et design på en ovn, som ikke er lavet af mænd, men hvor vi virkelig kan se, at kunstneren Monika Ritterband har arbejdet med de fordele, som ligger i støbejern. Virkelig prøvet på at få noget ud af støbejern. Og det er sådan set nyt for os, og det har slået an virkelig godt an. Så vi har da allerede nu måtte justere vores salgsbudgetter her for efteråret.